Herning Kongresscenter, 1.500 kvinder, ingen mænd. Og jeg har lært 2 ting. Kvinder er nysgerrige og farlige i flok. Og jeg vil godt lige sige, 1.500 det er en flok, og flokken er bare større i dag. Og der lærte jeg en ting, for jeg siger fra start af, I må spørge om alt. Det skal man ikke gøre. For kvinder spørger om alt. Og der går ikke ret lang tid, så er der en kvinde, der rækker hånden op til siger hun, hvad vejer du? Så siger jeg, hvorfor spørger du om det? Jo, vi er nogle stykker, der er blevet uenige, siger hun så. Så siger jeg, hvad vil I gætte på, at de kan overhovedet ikke blive enige? Så siger jeg, på en rigtig god dag, når jeg synes, jeg ser meget frygtindgydende ud, så rammer vægten lige 60 kilo. Så er der en, ja, nu er der nogle af jer, der sidder, det var mig, ikke? Men så er der en af de der kvinder, der siger, hun bliver helt forfærdet, det er jo som en lørdagskylling, altså hun kan slet ikke forholde sig til det her. Ja, man kan godt træne adfærd. Adfærd er alt det, vi gør. Lad os nu antage, hvis jeg var kollega med jer på en af jeres arbejdspladser, og jeg kommer på job mandag morgen og siger godmorgen. Er det at sige godmorgen adfærd? Ja. Er det nogle gange, er det alle, der svarer tilbage? Nej, der er simpelthen service-minded kollegaer, der tænker, vi leger stille, jeg siger ikke noget. Eller det skal han ikke bestemme. Men lad os nu antage, nu ligner du en, der siger godmorgen. Hvis nu jeg kommer herned og siger godmorgen, og nu leger vi, du må ikke sige noget nu, og jeg siger godmorgen, du ikke svarer, bliver jeg så påvirket? Ja. Hvis nu jeg har haft en rigtig god morgen, og jeg siger, jeg sagde godmorgen, og du så kigger på mig og siger, jeg sagde så ingenting, så fat det. Så jeg vil sige sådan her, det der i virkeligheden ligger i den, det er adfærd, og det skal I virkelig holde fast i, adfærd smitter.